Jeg var 16 år, da jeg mødte din mor, og hun var 13. Ikke det igen. Ikke i år. Har du husket snapseglasene? Har du husket at fylde hende op? Jeg elsker lugten af benzin. Det lugter ligesom vingummi. Synes du ikke, far? Når vi kommer til Gissinge, så skal du selv prøve at styre, Jens. Tror du, du kan finde ud af det? Åh, må jeg det? Du skal. Pas på, hun er ved at løbe over. Stop. Fortsat god dag. Tak skal du have. Det er Jens, der... Hej, Kofod. Jesus Maria, jeg er allerede i september igen. Ja. Jeg synes lige at være. Ja. Hey, Otto! Jeg er da aldrig for gammel til at køre rundt på den helvede. Han kan ikke høre noget med den hjelm på. Hvad? Nå. Otto! Kommer du ikke lige ind og hilse og få en snak? Jeg skal have to. Hvad? Jeg skal have to kolde. Jeg ved det. To. Kolde bukalpils. Ja. Og min egen, min hjemmelavede bacon på steg. Det har du altid godt kunne lide, hva'? Ja. Og en pakke rugbrød uden. Nej, selvfølgelig. Med kerner. Og sidst men ikke mindst, en flaske gammel dansk. Er ret? Ja. For øvrigt, Jens, pas lige på det nye venstre sving nede før træet. Det er meget skarpt. Okay. For satan, jeg skal da lige ud og hilse på Otto. Jeg skal også have nogle cirutter. Nobels. Det er dem, far han plejer at ryge, ikke?
Så er vi her, far. Er du parat? Jo, så er det din tur. Er det skønt? Skub til! Hejer! Hejer, far! Så er der mad, far. Hvad foregår her? Vi skulle lige til at spise. Er du Jens Christiansen? Har du stjålet det lige der? Vi har fået en anmeldelse om et stjålet lig fra Rigshospitalet i dag kl. 14.43. Er det det lig, der sidder der? I må ikke misforstå det her. Vi er lige ved at sige farvel. Jeg vil køre ham tilbage lige bagefter. Må jeg bede om dit personnummer? Mit personnummer? Ja, tak. 10, 12, 60. 0, 417. HSHS. Vi har identificeret Jens Christiansen, og vi vil Hvorfor sidder din far i en gynge? Det er hans fødselsdag. Vi plejer at... Men så døde han. Hjertestop. 2 dage inden. Pludselig lå han i et fryserum. Til at få ham ud derfra. Undskyld, jeg afbryder, men vi er altså nødt til at tage livet med tilbage og sigte dig for, hvad kalder man sådan noget? Teori? Usømmelig omgang med lig, eller? Under alle omstændigheder, klokken er 16.42, og du er anholdt. Jeg må bede dig om at sætte dig over i bilen. I bilen? Ja, du bliver nødt til at følge med. Giv mig 5 minutter. Det kan vi desværre ikke. Hey, prøv lige at vente. Prøv lige at se, hvad han har gang i. Vi giver ham de 5 minutter. Okay, men du tager ansvaret for det her.
Skål, far. Og tillykke med fødselsdagen. Du må undskylde det her rod. Vi har kun 5 minutter. Der er så meget, jeg gerne vil. Pas på, far. Men i hvert fald, tak fordi du lærte mig at køre på motorcykel. Og selvfølgelig også alt det andet. 0204 kan give en nærmere position til ambulancen. Kom. HSOS, vi er cirka 2 kilometer syd for Gissinge. Far, vi bliver altså nødt til at sige farvel nu. Er det ikke også okay? Far, kan du høre mig? Du bliver nødt til at give mig et lille tegn. Jeg får en kone. En sød kone. Det hele, ikke? Okay, far. Så går jeg nu. Farvel. Skål, min dreng. Skål, far.